vil læse for os endnu en gang, og det er så dejligt at høre din smukke stemme. Tak. Og ja, skulle på tiden til at gå i næste i hvert fald, det har været fantastisk, men vi er jo nødt til at samle op på det hele til aller sidst, for ellers så kan noget gå i glemmebogen. Og tak til jer alle sammen. Tusind tak. Jeg synes, at det er her for det.